Når man er med i X-Factor, så bliver man behandlet som en stjerne. Men når man så kommer på arbejde ugen efter, så er man bare en del af flokken, og det er med til at holde benene sådan solidt plantet på jorden. Det med at være jordbunden, det tror jeg, hun har hjemmefra. Når jeg træder ud af min hoveddør, er jeg Basim fra X-Factor. Men når jeg så er hjemme, er jeg bare, mors søn. Det var sådan lidt et blærerøvsmarathon, var det, og jeg ved ikke. Ydmyghed er en stor følelse. Det er ikke en lille følelse. Det er et råd, som jeg selv har fået en gang. Det er at holde benene på jorden, og man skal ikke komme med sine meninger altid. Man har set kunstnere og sådan noget, så tror jeg i hvert fald, som måske har nydt det lidt for meget, og måske egentlig lidt for meget smart ass og sådan noget. Altså. Han skal ikke lave om på sig selv, uanset hvor langt han når. Og det prøver vi på herhjemme at snakke meget med ham om.